Da så vender mig om, så falder der en bombe. Hvis nok en af dem, der falder på den gule bane, så ville vi kunne se senere komme i stævel med en masse soldater, der var blevet slået ihjel og halvslået ihjel. Da bomben falder, samtidig så skyder tyskere med en eller anden kanon fra flakkanon fra Rønnerav mod russerne. Og det resulterer i, at han med bombetrykket blev slængt hen ad kajen. Nu kommer den. Da jeg var en 7-8 år, så fik jeg min far en harmonika. Og min far, han elskede harmonikamusik. Det hørte han altid over svensk radio. Radio Hørby hed det dengang. Marineren, inspektøren og embedsmanden Svend Clausen, født på Bornholm i 1928. Og jeg stærker med nok med K, selvom min far, han synes, at det var finere, men det er lige meget. Svend Clausen kom ind i marinen lige efter krigen, og blev her i første omgang uddannet som underofficer, artillerist og dykker. Senere blev det til en uddannelse som linjeofficer, hvor han blandt andet tog styrmands- og skibsførereksamen. Han vil gerne hjem til Bornholm igen. Svend fik stillingen. Et job, som han med stor energi, loyalitet og trofasthed bestred i 19 år. Lige indtil den 1. juli 1989, hvor han i en alder af 61 år gik på pension. Det var et kort CV. Der kunne fortælles meget mere om Svend Clausens liv. Her får vi en lille del af det, hvor han beretter om sine oplevelser under 2. verdenskrig. En træværdig i din store robåd, hvor der er plads til særligt af den 18. mand, som gør ro. Det opdager jeg siden, hvor jeg selv kom marine, selv var med til at ro sådan en del. Og dem synes vi altså, at dem skulle vi se, om vi kunne gøre noget ved. Ja, når man står og kigger herude og har mig søn i dag, så er det jo ikke sådan, som det var i gamle dage. Der var overhovedet ingen bevoksning, der var ingen sibbevoksning eller noget som helst. Og der var knap nogen træer. Så havde vi fundet ud af, at vi skulle se, om vi kunne få ødelagt de to trævalger der. Og hvis man så kigger herhen og ser det store lysegrønne træ, lige til højre for det, der lå båden. Og der var slet ingen bevoksning dengang. Der var ingen siv, der var en sandstrand. Og båden lå lige op ved sandstranden, så de kunne trækkes ud. Så tyskerne kunne ro her på Hammersø. Og så gjorde vi det. Jeg havde fået fat i 250 gram aerolit og en sprængkapsel og så en lang lunte på et par meter. Og den lagde vi midt imellem bådene, så hvis jeg husker. Satte lunten til, og så løb vi. Der var vi på vej i ballast til København. Og over radioen hører vi så, at de tyske tropper i Danmark har overgivet sig. Og så siger skipperen, at vi vender om. Og så vendte vi om. Så kom vi om natten der, den 5. maj, kom vi til Rønne. Og så blev der også festet i Rønne. Allermest, det var fantastisk. Man får jo rundt på havnen og på alle gaderne fulde af folk. Og fulde af fulde folk også. Og det var meget, meget spændende. Alle var glade, og det var bare i det lykke, jeg kan huske. Vi var inviteret op på Rådhuskronen, der fik vi noget gratis at drikke. Det var noget helt usædvanligt dengang. De kom nordfra og fløj ind over. Og da de nåede havnen, der vi stod, så rettede de næsen efter. Og så hørte vi pludselig skud fra maskingevær fra flyet op. Og kuglerne de for rundt omkring os. Så gør man så. Man er fuldstændig lammet. Min reaktion var, at jeg er nede ombord og nede i min køje. Jeg ville ikke lade det
og brager og skyder, så går der en kugle igennem styrbordkøjen. Den går fra dækket, men den rammer dækket på skrå, så den går over vandet, når den går ud på skibesanklægget. Så kommer næste bølge. Og de få, der var deroppe, de sprang selvfølgelig i dækket, hvor de kunne. Jeg sprang ind i sådan en vælving, der hørte til et pakhus og sådan en, der lå på den modsatte side. På det tidspunkt var der ca. 12.000 tyske soldater og 4.500 civile flygtninge på Bornholm. Da øens amtmand, von Stemann, og dette er ifølge hans egne erindringer, ikke havde stor tillid til russernes organisationstalent, forestod han den russiske kommandant, at danskerne overtog transporten. Hvilket man så gjorde ved at inddrage stort set alt på Bornholm, der kunne sejle. Fik vi besked på, at nu skulle vi sejle tyske krigsfanger. Og for vores del for prøvesvedkommende, der kom først nogle hestevogne og smed noget høne i lasten. Jo, så fik kaptajnen, han fik en pistol i hånden, så vidt jeg ved, en russer. Så vi havde et våben på bord, hvis der skete noget. Og der var ikke nogen af os, der kunne skyde. Ej, det kunne vi nok også, men... Så sejlede vi så ud af havnen. Tyskerne fik lov til at komme op på dækket. De måtte faktisk opholde sig hvor som helst, undtagen i styrehuset, hvor vi havde låst døren. Og I kan nok forestille jer, hvad der skete i løbet af natten næste dag. Vi havde et træhus ombord, lokum, med en spand. Og så kom de med krigsmateriel, kanoner og alt muligt, og væltede i lasten. Jeg kan huske, at skibet Valgren har stået og rev sig i hovedet. Han var bange for, at det skulle ryge igen. Men det gjorde han altså ikke. Og møbler, og jeg ved ikke, alt muligt kom de med. Til sidst kom der et russisk militærorkester, det skulle sejle med os. Og da vi om aftenen, vi sejlede fra Koldbjerg en aften, og jeg tror, vi havde 7500 russiske soldater med tilbage, der satte de op i stævnen af skibet, det her konvoj, i den her undersalassen, ud af havnen. Der spillede de en bestemt melodi.